på den. Hvis vi skulle have brugt den 300 gange for at opnå... Du skal jo rundt den fotograferes. Hvad nu, hvis håndet er brækket? Det er da ikke brækket, Sil. Jeg kan jo bevæge det. Det er godt. Hvad er det? Var det alarmen? Ja. Det var femte gang på 2 dage. Der er overgang i systemet. Det er rotterne, der knæver i ledningerne. Nå. Energiministeren er blevet skudt! Som I alle sammen er bekendt med, blev der i dag kl. 15.23 affyret et skud i Folketingssalen mod energiministeren. Som dog heldigvis ikke blev ramt. Nå, det var heldigt for ham, hva'? Og heldigt for os, Sundby. Jeg vil sætte pris på, at du kommer til tiden. Det må I sgu undskylde. Jeg tør slet ikke tænke på, hvad der var sket, hvis ministeren var blevet ramt. Jeg forstår det, jeg kunne slet... Og som I også alle sammen ved, var det en sagesløs folketingsbetjent, som blev ramt i stedet for. Han kom lige i skudlinjen. Ved vi, hvordan han har det? Man ved, at han er under operation. Hvad bliver der skudt med? Det får vi at vide, når lægerne har gravet kuglen ud. Undskyld. Hvad er der sket? Hvad er der med ham? Er i krig? Altså? Vi ville sætte pris på, om du kom til tiden. Dette attentat er en meget ubehagelig sag, og vi har fået ordre om at samarbejde med efterretningstjenesten i det omfang, man finder det nødvendigt. Og jeg skal afgive 2 mænd, der skal være 100% til disposition for PET. Og jeg vil sætte pris på, at man melder sig frivilligt. Ja, det er jo sådan set meget fornuftigt i en politisk situation. Politisk? Ja, hvorfor ikke? Jeg går med. Andre? Jo, jeg kunne egentlig også godt tænke mig at prøve. Godt. Henningsen og Holm. I får nærmere instruks. Og der er forbud mod at udtale sig til pressen, det skal jeg nok tage med. Ja. Det var det hele. Jørgensen, vil du blive? Ja, vi ses.